Hvorfor valgte vi dette emne? Fordi at i første verdenskrig udviklede man og brugte man for første gang gasmasken i en krig. Den blev dog ellers opfundet ca. 50 år tidligere. Hvem var den første til at bruge kemiske våben? Den første til at bruge kemiske våben var Tyskland ved slaget om Ypres i Belgien den 22. april 1915. Hvorfor brugte man gasmasker? Fordi at man kunne filtrere luften, hvis der var blevet kastet gasgranater eller lignende. Hvorfor var der brug for dem? Fordi at de kunne svække på virkningen af gasserne. Hvilke gasser brugte man? Man brugte som et eksempel sennepsgas, som er et kemisk våben, der blev fremstillet specielt meget i første verdenskrig og efter. Når det kommer i kontakt med huden, opsvulmer det og generer slimhinden og lungerne meget. Du bliver rimelig sikkert blind, hvis du får det i øjnene, og det skader dine celler i kroppen, blandt andet knoglemarven. Sennepsgas dræbte 4086 og sårede 160.000 britiske soldater i første verdenskrig. Klor. Første gang klor blev brugt som kemisk våben var mellem april og maj 1915, og den dræbte 350, mens den sårede 7.000 britiske soldater. Anden gang klor blev brugt som kemisk våben var mellem december 1915 og august 1916, og den dræbte omkring 1.000 britiske soldater, mens 4.200 blev såret. Klor kommer på gasform i normale temperaturer, hvilket vil sige, at det er svært, hvis ikke umuligt at se. Derfor er det meget nemt at kommentere i ånden. Hvis klor kommer i halsen, eller i værste fald i lungerne, begynder den at ætse op indenfra. Processen var ikke lang tid, og derfor bliver det kaldt en akut ætsning. Klor kan også komme i øjnene og næsen, men ikke lige så dødeligt som det andet, men dog stadig farligt. Tåregas. Tåregas er ikke dødeligt, men det bliver stadig brugt, og meget effektivt. Det svirker fjenden ved at de irriterer meget. Hvorfor lavede man gasmasker til heste og hunde? Fordi at under første verdenskrig spillede hesten og hunden en meget vigtig rolle for at transportere ammunition, lægeudstyr eller mad ud til soldaterne på marken. Så man ville ikke have, at de skulle dø, så man byggede gasmasker, så man i sidste ende ikke skulle sende en soldat ud med det. Hvem opfandt gasmasken? Der er i gasmaskens tid været mange modeller af den, men den første blev lavet af Lewis Hazlitt i 1847 og blev i 1849 brugt af det britiske militær. Lewis var født i Louisville, Kentucky. Lewis Hazlitt var forholdsvis anonym i forhold til, at han var skaber af sådan et stort produkt. Ingen ved, hvornår han præcis blev født, og der er heller ikke nogen, der ved noget specielt fakta om ham. Versionen af hans opfindelse af gasmasken fungerede som et luftrensende åndedrætsværn. En anden version blev lavet af John Steinhaus i 1854, som var fyldt med trækul, som skulle holde gassen ude. Gasmasken til heste og hunde var vi ikke i stand til at kunne finde ud af, hvem der opfandt den, men vi fandt ud af, at den blev opfundet i 1914. Hvem brugte gasmasker? Der er mange, der bruger gasmasker i dag. For eksempel brandmænd eller nogle steder i industrien, altså steder, hvor der er skadelige stoffer. Men i 1914
til 1918 brugte mange soldater, hunde, heste og brandmænd den. Hvad var dens funktion? Der er 4 hovedgasmasker. De er selvfølgelig alle sammen anderledes i forhold til, hvordan de forhindrer eller fjerner gassen. Den man bruger i dag er selvfølgelig den mest udviklede. Den man bruger i dag kaldes for selviltapparat. Den bliver brugt af det selvstændige åndedrætsværn, også kaldt SCBA. Den fungerede ved at den har en tank, som indeholder højtryksrenset luft til konstant positivt tryk til gasmasken. Men der er også ulemper ved den. For eksempel er tanken meget tung, og masken er svær at tage på. Derfor er det kun til professionelle scenarier, at den bliver brugt, for eksempel af brandmænd, eller i dette tilfælde soldater. Der er også den kendte full face mask, som på dansk ved hjælp af Google Translate betyder helmaske. Som i modsætningen til half face mask dækker denne maske øjnene. I starten tænkte man, at det ikke kunne lade sig gøre, da gassen og røgen ville dække for synet. Men man fandt hurtigt ud af, at det var vigtigt, og derfor prøvede man at finde en løsning på problemet. Et problem var ved denne maske, var at den kunne ligge, så der kunne komme gas ind i den. En helt tredje er Leveres Air Respirator, som på dansk er en luftrespirator. Den har løst problemerne i full face masken. Luftrespiratoren skaber positivt tryk og renser luften, men et lille problem kan dog være at montere den. Og som den sidste maske har vi den, der hedder half face mask, som på dansk betyder halvmasken. Denne maske er den mindst effektive af dem alle sammen, fordi den kun dækker munden og næsen, så det vil sige, at alle de giftige gasser kan komme ind gennem øjnene og forgifte denne person, som har den på. Hvornår var sidste gang man brugte kemiske våben / gas i Første Verdenskrig? Sidste gang man brugte gas / et kemisk våben var i krigen ved slaget om Esteras den 10. april 1918. Den kemiske gas var klor. Den her opgave, den var lavet af Markus og Rasmus. Det er sandt.